Prøv lige den der, så Ulnes. Thor, den kan jeg godt, den her. Vi kan gøre det alle sammen. To the ruler. Don't fuck. Du kører shit. Jeg er ikke sovet i et år. Det kan jeg ses for mit kor. Drenge sine er kolde, og de slår. Det er jo ikke, at stenene har det hårdt. Jeg er alene, når jeg går. Hele holdet med som en sort. Træder sådan langt med de der drenge. Jeg har det som om, at alle sammen står i vejen. Og lad det være. Lad det være, lad det være, lad det være. Lad det være, lad det være. Og så brug! Giv mig op! Jeg var ikke stedet. Brug det. Så var det ikke ved det engang. Jeg så var det ikke ved det engang. Hold nu kæft, Jars. Vi er kurder. Jeg er araber. Hvad siger du? Han er min lillebror. Nej, det er ikke ægte, siger han. Ja, Hippo. Er det rigtigt? Altså, han bliver af, Jars. Lige ved at få fingrene i klemmer alt muligt. Det er en kurder. Jeg er ikke så lige nu. Jeg er ikke spændt hård.